Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Hej alle sammen. I dag skal vi skyde med Airsoft Gun Park 3. Det bliver fucking heavy. Så ja, vi har fået baggrundsmusik på, og så sætter Malte sig ned i stolen. Jeg vidste ikke, den var lagt. Det plejer den ikke at være. Hashtag Husum Chips, de bedste. Jeg skal altså også lige have en. De er gode. No dip. Chili cheese top. Det er sådan, at man får nødvendig. Så er det min tøj, der er søde. Men den er helt op. Nu skal der lukke sig til at skyde. Ja, vi har lige valgt at tage mikrofonen frem alligevel. Vi har lige bestemt, at det var en dårlig lyd, der kom på videoen. Men sådan er det, når det skal være ordentlig højde. Så vi har lige lidt baggrundsmusik på her. Rapata, tror jeg, det hedder. Det er i hvert fald noget, vi har lært på vores ferie. Yep. Og som I kan se, så rammer han faktisk ret tæt på. Så skal vi lave magasinet igen. Det er det, vi gør. Vi lader lige magasinet. Se som det. Så går det ikke så lang tid.
Nu sætter jeg mig til at skyde. Jeg sætter mig i stolen nu. Nu tager Lauke mikrofonen. Hej. Hej så, nu er det Valdes tur til at skyde, og så man kan ramme. Det gik okay sidst. Så. Ja, så gik musikken ud. Valle, han har glemt sine kugler dernede, så jeg lader lige mit op og skyder af. Flere af mine kugler er jo, imens han er væk. Vi ses. Hej! Vi har lidt tekniske problemer. Har vi det? Ja, jeg skyder ved mit magasin af, hvis Malle, han kigger lige efter sin kugleflaske. Han kan ikke huske, hvor vi har kommet til at lægge den. Så. Jeg ved bare, den er her. Han ved bare, den er heroppe. Det ved jeg ikke, hvor den er. Men hej. Så begynder jeg at samle magasin sammen igen, så ja, hej. Musikken kommer fra Italien, jeg ved ikke hvor. Hej.
Nu prøver vi lige at kigge efter Maltes magasin. Nu sætter jeg mig til at skyde igen. Jeg fandt mine kugler.
Så har vi ikke lang tid tilbage af videoen igen. Jeg tror, vi tager et par magasiner mere, måske to magasiner mere, mit og Laukes, og så, så stopper vi videoen, og så, nej, vi stopper den ikke, vi laver en afslutning, og så siger vi tak for den her video, og så, ja. Så ses vi bare næste video. Sidste magasin. Og magasin skal gå meget hurtigt.